Okay, så er vi tilbage. En lille pause, men det kommer nok ikke til at se videoen, men yep, jeg er også lige nede og hjælpe min mor lidt spændende. Sådan, det var en gruppe. Double points. Will there ever be enough? Brutus. Hvor er du? Just like you. Ha, fik der Brutus. Oh yeah. Opgrader den her baby. Bling. Og ja, det der tårn der, og det tårn derovre skal også fyldes op. Nej, det kommer til at tage et par runder. Men hvad fanden. Det kan jeg godt have fundiggeren. Det gør det lidt lettere. Specielt med Brutus. Den er skærvinderen. Hvad fanden? Den er bedre end ingenting. Men er faktisk bare på boksen begynder at glitche. Jeg kan ordne flere forskellige våben. Ja. Måske 4 eller 5. Heller ikke flere. Come on, Brutus. He's a dog. Musikkilder nu, det kan jeg ikke. Jo, jeg kan godt bruge dem. Okay, helt derude. Will there ever be enough? Ja, vi render til den her. La la la. Så man skal slå mig ind ihjel inden for den her grå firkant. Ja, brugeren kan spawn imellem runderne også, så vidt jeg husker. Hvis man for eksempel har en kravler, og man tager for lang tid. Så kan den faktisk også spawn. Ja, så han er rimelig.
Og det kan jeg godt have Thundergun lige nu faktisk. Hundegun. Så laver de her ting, det går dejligt. Bare ind med sådan en gruppe, og så bare lige... Okay, næste. Whoopty. Lidt points. Og bare problemet, hvis han spawner nu. Så forsvinder. This is not how I will go out. I need bullets. Tårnet er færdig. Fuck. Så løv der for helvede. Så det tårn er færdigt. Og har jeg brugt sådan glitch. Sådan glitch af nogle steder. Jeg hører mechanic glitch. Dejligt. Vi begynder at starte det her tårn op herude. Ja, ny park, Ring of Fire. Og sådan. Ja, fire, hvis du skyder dem med for eksempel hvad er det? Våben med rigtig kugler, så så bliver sat ild ligesom Dragon Breath på for eksempel. Hvad kalder man det? Olympian i Black Ops. Det er faktisk sådan, det virker. Ja. Og der er... hvad hedder det nu? Det er når man... Cherry Cola, det er om bagved. Kære knap. Cherry Cola, det er om... Altså når man reloader, så kommer der en dyn ud. Og egentlig to kan være lige nu. Fordi hvis jeg for eksempel har en kravler og ja, reloader i nærheden af den, eller hvis den sætter til ild, så er det sammen med effekt ligesom Dragon Breath eller Flamethrower, så dør lige stille. Og det er ret surt. Så den køber jeg ikke lige nu. Det gør jeg måske, når jeg har Thundergun og alle de ting, jeg vil have. Hvis jeg kører så op i en mindre gruppe. Ja, det er bedre. En lille gruppe, så det ikke så spredt ud. Kommer jeg med at stikke af igen. Bring bullets, my brothers! Hvorfor det? Ammo for the daughter! Der kommer et par. Nu bare skal noget stikke af. This is not how I will go out! Bring bullets, my brothers! Okay, jeg har kun This is to. not how I will go out! I need bullets to further my work!
Okay, efter den her runde, tror jeg, han kravler. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan få fat i Thundergun, opgradere Wavegun. Det er vanlige Shizzle Whistle. Og jeg regner med at sætte snart at spille et boksbane og sådan lidt af hvert. Den der pausepause med. Jeg prøver ikke engang at klippe en pause ind. Yeah, eller episode. Det er bare dejligt. Jeg er oppe i en lille gruppe igen. Boris X. Boris. Rotus. Og fuck hedder han nu. Ja, vagten han er ikke kommet endnu. Den er rundt. Det giver mig bange anelser, at der et eller andet lort kommer til at ske. Gud ja, no ammo. No ammo. Okay. Come on, små puppies. Må vi gøre det på den her måde? Fuck, det kræver lidt timing. Det er vækket. Jeg skulle have købt. Fuck det. Håber der faldt kommer en max ammo, men I er nok ammo i det her, så håber jeg. Whoopsie. Stamina up, my friend. Okay, no ammo og pipi. Scavenger er rimelig meget. Der er rimelig meget. Okay. Jeg vil bruge så... Ja, der var han. Where do my bitch? Hvor er han? Han er glitched igen. Hold kæft, man. Nej, det tror jeg er et lille problem med den her bane. Jeg tager chancen. 50 zombier tilbage. Fitu render i røven på mig. Det vil sige, Fitu mere... 2 sæt til Fitu kan rende herude i den her runde. Og så stadig nogen til hos. Ja, det er så 50. Det er 2. Dejligt. Power of sprint. Upti. Jeg ved ikke om det er færdigt ud, men det er tårnet. Men det render lige op, og så render jeg derude. Så den der. Upti. Fuck, det ser sygt meget stille. Det ser forkert ud, lad os sige sådan. Hvis man trykker fremad og det. Han er 25 i en gruppe. I don't know. Så Cherry Cola. Nå, amor, det skal jeg...
Come on, my small puppies. Og mit håndled. Hvad spiller for mig? Ej. Kan få mig til siderne, det er det. Nå, så må jeg kun koppe ned nu. Okay, guys. Ja, det går nok. Tager bare lidt pisse, ja. Nazi. Det generer mig. Optag. Det er første gang i lang tid, jeg blev ramt af en zombie. Hvor jeg skal købe noget PP-armor. Få lidt flere points, lidt større chance for at få fundiggeren. Hvor er nogen her? Only a knife. I will have no chance. Take your medicine, child. Ja, det kommer nok til at virke en gang til. Det bliver nok sådan her, jeg kommer til at rende efter points. Unupgrade PP og så bare spray bitches down. Hell yeah. Når jeg mener bitches, så mener jeg some bitches. I am precision instrument. Come to Otto Richthofen. Altså, det er runde 18, og den slagter stadig. Så god er det PP. Fire sale. Nej, tak. Der kommer mulighed 33 her. Jeg tror, kan ikke huske det, men jeg tror grænsen er 24. Det er i hvert fald på Black Ops 1 og 2. Der er der 24. Måske 25 her. Hvem ved I? Jeg tror fandme ikke, den er 33. Ah. Så gør vi det her en gang til, og så kommer hvide linjer, så er den der færdig. Og hvis vi sådan står trækkeren i luften. Det er bare skræmmende at løbe gennem de der busser, for du kan bare ikke se en skid. Men ikke skræmme som den der mørke bane, der er bare... Hey, hvor er jeg? Og der var synlige vægge i, og... Ja, det var virkelig... Det var noget andet, lad os sige sådan. Hvis jeg prøvede at spille den bane. Jeg tror den hed Umbra... Jo, den hedder Umbra. Okay, der var en fejl. Crawlers. Niks. Okay. Hvad er det? Jeg vil opgradere noget ammo for PP'en. Jeg tror ikke, man får drops fra boksen egentlig. Så er det nej. Den er hvor? Og himlens farve faktisk er provokerende.
derovre af. Signe det op, mand. Op i det hus. Fuck. Ja, så skal jeg nok flere frags. Der er en fucking kravler. For helvede, mand. Nu får jeg 2 her i starten rundt. Ja. 4 frags til den fucking kravler. Og der er åbenbart ingen gående, så ja, bare dejligt. Nå, vi skal få en gruppe derovre og en gruppe derovre, så er vi glade. Ja. Jeg bliver rigtig glad, hvis vi bruger sådan en blitz. Og det er først næste runde, jeg kan lade kravle, så... Oh my god. Seriøst, mand. Derfor er det lettere at spille multiplayer. Du kan da en rende med zombier over, den anden kan bruge boksen. Øj, man, jeg skal bruge scavenger, man. Så jeg ved ikke, hvor mange kugler er tilbage på den. 3 plus 4, det er 7 skud. Okay. Og det er den her, jeg også skal bruge på Bodil. Vi kalder ham Bodil nu, okay? Brutus. Hvordan blev det til Bodil? Okay. Nix. Jeg ved ikke, om den er færdig nu. Det håber jeg. Jeg kan bare skiftevis til 2 forskellige. Har rundt på den der bane. Det er egentlig let. Men det våben man har. Hvis man kunne lave nogle fucking kravler, mand. Så ville det være meget let. Så ville Bounce Betty's ville lave kravler på den her bane. Oha. Dele. Det nu være bare lidt points, så jeg kan bruge boksen lidt. Så er den tilbage. En granat. Okay. What the fuck? 4 kravler, og først skulle jeg bruge 3 granater og 4 lortkravler. Okay. Jeg fatter revgaf. Box. Nu er det op. Nu skal vi se, hvorfor jeg ikke vil bruge den der boks med lidt rundt. Det er helt sikkert. Jeg har ikke engang døren låst op. Okay. Herom er toilettet.
Bunk beds. Og box. Hvis det er, så bliver det vælt op ad trappen. Skal jeg med scavengeren? Ja, det skal jeg alligevel, hvis... Raygun Mark 2 kan jeg godt bruge. Nothing can stop me. MG. Lead for the dead. I'm a poet and I didn't know it. Browning. Flurry of lead. Beautiful. Yep. Oh, I am excited. Hvad har jeg så? Moongun. Nej, skal jeg ikke komme af med PP'en. Den kan bare køre i væggen igen. Hvilken katastrofe. Hvornår skifter du sted? Det var faktisk så dejligt, hvis du gjorde. Baby. Oh yes, there is no escape now. Enfield. This is so disappointing. Upsi. Okay, sådan kommer man ud. Så vidt jeg husker, så er Enfielden opkaldet rimelig hæftig. Men, hvad fanden. Det er ikke det, vi er her for. Vi er for at få nogle point. Nej, ikke for points. For nogle wonder weapons. Der suppressor på. Seriøst. Det lød ikke sådan, men hvis jeg sådan ved. Sådan en dildo inden du af. En dildo. Double barrel. Oh ja! Raygun Mark 2. Så mangler jeg kun gases. Og så er jeg faktisk rigtig glad. Det er fundet gun. Oh ja, glow. Jeg mangler faktisk kun gases. Dejligt. Nu kan jeg få fyldt det tårn og det andet tårn over op. Ja. Opgraderer alle 3 Wonder Web. Det kan det gør vi. Gør jeg. Hvorfor siger jeg altid vi? Det gør jeg. Med at spille er med at bestemme. Det er hvad jeg gør. You're going to need more body bags. Ja, det er sikkert. It does indeed pack a punch. Ja, det er nogle seriøse jokes, du fyrer af. Deadly. Good. Det er nogle seriøse jokes, du fyrer af, Richtofen. Okay. Rammer jeg bare ikke en røv, eller er det bare mig? Det var bedre, ikke? For mig ramte jeg. Jeg fik ikke svare mere, men okay. Jo, lad os bare lige igen. For mig ramte jeg jorden, og for mig ramte ved siden af. Jeg er i tvivl. Okay, jeg skulle bare lige være sikker. Et bøs, og en zombie er død. En kravl og kravl. 3 bøs, så den kan ikke have døgnet. Det var lidt vildt. Eller det ser virkelig meget dårligt. Jeg er i tvivl. Whoopty.
Jeg er bare så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, og jeg er så glad i dag. Og vi tager lige en rundtur, og så går vi om bagved. Mr. Fundegon. Det er faktisk Lego i sort. Det kan være, jeg skal købe sådan en. Wow. Lækker sort. Er du klar, TV-tårn? Bare. Will not consume me. Seriøst. Okay. Okay. Fundegon slog ikke ihjel. Nå. Nu har jeg spillet rigeligt på den her bane. Spiller garanteret mange gange nu. Vi ses.